det skal nok gå, tag det roligt. Der er så mange tusind andre, der skulle klare det, så kan ind og gå. Hold ud. Hold lav profil. Ikke gå i vejen for dem, der er ældre. Og vær tålmodig. Jeres tid skal nok komme. Så lad være med at vise jer. Altså, hvis man nu skal være sød, så vil jeg sige, at man skal nok lade være med at spørge tredje gang om vej. For det gjorde jeg i første G, og jeg endte helt modsatte sted, hvor jeg skulle være. Ej, det er også bare tavligt at gøre, synes jeg. Det gør jeg ikke. Det har jeg gjort. Lad være med at plagiere jeres opgave. Det er en dum idé. Og det er slet ikke så slemt, som man selv tror, det er en første G. Det er ikke fordi, vi hader første G'erne overhovedet. Nej. Jeg tror, vi sidder for det meste bare ved vores spor, så jeg tror, vi tænker ikke rigtig over, de er der. Men føler sig bare sådan. Det er også fordi... Lidt hævet, hvis man kan sige sådan. Altså, man lærer det ligesom sådan, uden at det skal lyde mega ondt. Man bliver, hvad hedder det, toffet op. Og så andengiverne og tredjegiverne, de har jo de her borde. Og så hvad hedder det? Territorium. Og ja. Så vi havde ikke rigtig noget sted at sidde, når der var fredagscafé. Så var der tabubænken. Nå ja, tabubænken. Jeg har ikke siddet på tabubænken. Den her bænk her, der er der sket mange ting og sager på. Jeg kan huske til den ene vis, at der er en, der har brækket sig ned i bagved, og det er ligesom den bænk, man ved, når man ikke har noget bord, ligesom man har rundt i resten af forhallen. Så er det her, putterne de sætter sig, og første skoledag, når de skal mødes i hallen, så hele vejen ned af her, der er der bare stormfyldt med putter. Så det er en bænk til første G'erne, men det der, altså derfor er kaldt taberbænk. Jeg fik at vide, at hvis man satte sig på den første dag, så bliver man meget stemplet. Fordi altså var man bare en rigtig taberputte, som der satte sig på den. Så derfor i hele den tid, jeg er gået her på skolen, så er jeg slet ikke siddet på bænken, fordi at det skulle jeg ikke stemples på. Der er det her hierarki, og det er der helt bestemt. Og de skal ligesom holdes. De skal igennem det, vi har været igennem. Ja, gala, den er heller ikke så sjov. Hvorfor det? Der skal vi danse langs, hvor alle står og råber putter. Så her, der står VZ-formændene og deres gallerpartner forrest, og så hele vejen ned igennem her. Nå ja, så kommer selvfølgelig fredagscafé, for det havde jeg lige glemt. De kommer selvfølgelig som nummer to. Og så er det ellers bare hele vejen ud, og sådan, der står der bare folk fuldstændig klemt sammen, for de skal ind i salen her og lave et optog. Og lige så snart der så begynder ikke at kunne stå flere, så begynder de første at gå, og så spiller musikken. Og så går man bare rundt, indtil alle indtil man står på rækker af 8. Pigernes kjoler, der går i 1. G, det hedder så, at de skal stoppe før knæene. Og pigerne, der går i 2. G, de skal så have dem ned over knæene, må de til. Og så pigerne i 3. G, de må så have lange kjoler på, gallerkjoler på med. Og drengene, der er der ikke rigtig det store, vel? Nej. Det er bare jakkesæt. Der er det bare jakkesæt og charme på, og så. Ja. Ja, vi har valgt i år at komme i lidt anderledes jakkesæt. Ja, den holder vi. Holder vi indtil vi når dertil. Til gallerne, de skal sidde inde i deres egen sal derinde. Det er sådan lidt. Det er sådan, at første gerne sidder i en anden gymnastiksal, anden gerne sidder her, og så har tredje gerne krypten. Og så er man ligesom, altså det er, når man spiser, hvor man ligesom er delt op, ikke? Og der bliver også gået til den. Jeg kunne sidste år, så stalte vi os op på bordet og stod og sang vores. Vi har sådan en klassesang, vi synger. Og så er det sådan nogle gange, så anden og tredje gerne, de må gå og tage noget rødvin. Det må vi ikke, men det gør vi. så må de gå ind i hallen til putterne, og så deler man ligesom de her glas rødvin ud, og så står man, kan et eller andet vist navn drikke ud, ikke? Ellers hvis man ikke kan deres navn, så råber man bare putte. Ja, så råber vi bare, kan putten drikke ud, ikke? Og så skal man bunde det her glas rødvin. Ja. Så laver de sådan en sang mod hinanden, hvor de faktisk disser hinanden. Og så kommer anden og tredje gerne ind og buer, hvis man er dårlig, og stamper i gulvet og sådan noget. Ja. Og så bliver der selvfølgelig råbt put og put. Ja. De er jo mennesker ligesom os alle andre, de er bare lidt længere nede i hierarkiet. We surrounded by the fucking wolves. Altså, nu kan jeg kun tale for mig selv, men jeg føler da ikke rigtigt, at... De er måske lidt for unge, tænker jeg. Jeg tror, det bliver joket meget med, men sådan... Ja, men du tager en første gear, Nu kommer putterne, og nu er der nyt og sådan noget, men jeg ved ikke, hvor mange der er egentlig sådan reelt. Det er nok efterhånden bare ved at være en kliché. Hvis der er en fra vores klasse, der kysser med en putte, så bliver der grint lidt af dig mandag morgen i hvert fald. Og bliver skrevet i lamperne og sådan noget, så man lige kan... Ja, lige præcis. Hvor gamle er de så nu, hvis vi er 18? 15-16 men. Åh, det er også bare lille.
Nej, der er ikke noget kærestepotentiale. Nej, den går ikke helt. You try to play nice, everybody just took advantage. You left your fridge. Man går bare sådan der op ad væggene, og de tør bare ikke at kigge nogle steder. Hvor det er putterne, eller bare putte. Året, der er det værste. Ja, det er det, der skal igennem, og så ender i det bare for nice. Ja, ja, lige præcis. Det er helt klart en lettelse, når man bliver anden gear. Ja. Jeg var virkelig nervøs for altså, alle afleveringerne og lektionerne. Jeg tænkte, det har jeg slet ikke overskud til, men det gælder bare om at have et overblik over det hele, og så prioriterer man. Ja, man prioriterer, hvilke lektier er vigtige, og hvilke er ikke vigtige. Ja. Lige altså, hele tiden. Når det kommer til stykker, så er det nok ikke så forskelligt, som vi var dengang. Nej. Man gør det lidt værre, det er i første gear. Det er slet ikke så slemt. Det indser man i anden gear, det jeg. Indser så tænker man bare, ja, præcis, hvor latterligt det var at være så bange. Altså, ja, eller så nervøs, ikke? Jo. Ja. Man skulle nok have sat lidt mere pris på det første gear, man havde. Jeg har sagt, lige siden jeg startede på skolen, at den dag, jeg ikke går på gym, er det, altså, det, jeg synes simpelthen, det er så sjovt at gå. Og selvfølgelig kan man sige, at man kan godt være foruden lektier og afleveringer og alt sådan noget, men det her med, at man står op hver dag, og man ved, at ens venner er der, og man skal hen og have det fedt. Det er den fedeste tid i ens liv, og jeg tror først, man kan forstå, hvor hårdt det egentlig er ikke at være der mere, når man først er væk.